Hej, velkommen til endnu en episode her i min serie om Pokémon Go. Jeg sagde i min sidste regulære episode, at den her skulle handle om, hvordan man kæmper i fjendtlige Pokégems, men det har jeg lige udskudt lidt, fordi lige nu har jeg brug for en masse XP, og jeg har brug for at komme af med en masse Pokémons. Så man kan se ned til venstre af level 22, og her skal man bruge 100.000 XP for at blive level 23. Jeg er allerede godt på vej. Jeg har 90.000. Men lad os se, om ikke vi kan få den boostet, så vi kommer op på level 23. Samtidig har jeg som sagt en masse Pokémons, jeg har samlet sammen. Og som vi kan se heroppe til venstre, så har jeg 343 ud af 350, som jeg kan slæve rundt på, om jeg så må sige. Til det her formål med at få en masse XP, så har jeg samlet mig en masse Pidgeyer. Og nu skal jeg lige ind i den rigtige dør der. Og Pidgeyer er rigtig gode at samle, fordi man får hurtigt samlet mange af dem, og man skal ikke bruge så mange candy for at evolve dem. Så det er en af dem, der er rigtig gode at gemme, og så bruge til at få mange XP på. Det samme gør sig gældende med Weedle blandt andet, som også er rigtig gode, og egentlig også den her Caterpie. Som man kan se, skal man også kun bruge 12 for at evolve den. Jeg har kun én Caterpie, da jeg tidligere har udviklet en hel masse af dem. Men som sagt, så er det Pidgeyerne, jeg vil koncentrere mig om. Og bare lige for at illustrere det, så har jeg en hel del hernede. Og skulle jeg komme igennem alle de her Pidgeyer, så har jeg en masse Rattata, jeg også skal tage fat på. Og godt nok så koster det 25 candy at udvikle en Rattata, men jeg har 748, så det kan godt blive til en hel del. Weedles har jeg ikke så mange af, fordi dem har jeg også brugt tidligere på at udvikle. Men ellers så er det jo det samme med dem, at det er kun 12 stykker candy. Og som man kan se, så har jeg kun 143 tilbage, så dem har jeg forsøgt mig med at udvikle for at få mig nogle XP. Men det som det går ud på, det er hurtigst muligt at få en masse XP. Og til det formål, der inden jeg begynder at evolve i vildskab, så vil jeg aktivere et Lucky Egg, og som der står her, så giver Lucky Eggs, de giver dobbelt XP i 30 minutter. Så når jeg aktiverer det, så har jeg 30 minutter, hvor jeg bare vil sidde og evolve en masse Pidgeyer og Rattata og hvad jeg nu lige har. Men inden jeg tager hul på Pidgeyerne, så har jeg faktisk en stribe af andre Pokémons, som jeg kan evolve. Jeg har gjort dem til mine favoritter, så de er hurtige at finde. Og som man kan se her, så er det faktisk dem, der står her. Det er en Drowsy, det er en Oddie, Spellsprout og så videre. Og grunden til, at jeg gerne vil evolve dem her som de første, når jeg nu går i gang, det er dels fordi jeg kan, men også fordi, at det som de bliver evolvet til, det er en Pokémon, som jeg ikke har i forvejen. Så det skulle også kaste lidt ekstra XP af sig. Så det skal blive rigtig spændende at se, og jeg forestiller mig egentlig, at jeg gør det, at jeg går i gang med at udvikle, og først så tror jeg egentlig, at jeg holder videoen kørende, mens jeg udvikler de her, jeg har lige gjort til favoritter, og når jeg så går i gang med mine Pidgeyer, så sætter jeg den på pause, og så vender jeg tilbage, når den halve time er ved at være løbet ud, og så må vi jo se, hvor mange Pokémon jeg når at få evolvet, og hvor mange XP jeg kommer op på. Men lad os prøve at starte med at aktivere det her Lucky Egg, og det gør man bare ved at gå ind på det, og vi har det der, vi trykker på det, og vi aktiverer det, og som man kan se, 30 minutter. Så går jeg ind i mine Pokémons, og vi starter med at evolve en Drowsy. Den har vi der, og vi siger yes. Og så er det ellers bare at holde øje her. Og det er jo ikke fordi det er nogle overraskelser, at han bliver til en hypno, men da jeg ikke har den i forvejen, så er det helt perfekt. Og så det er faktisk et helt bevidst valg, at jeg har, som sagt, har valgt nogle af dem her, og jeg ikke har i forvejen. Og hvis jeg lige prøver at sige OK til det her, og gå tilbage til den her, så skulle vi gerne se hernede 2000 XP. Det er helt fantastisk. Vi fortsætter det her, og vi fortsætter med at udvikle nogle af mine favoritter. Den næste bliver Odyssey, og vi evolver den der, sådan der. Så
Det her, det skal nok få bragt mig i level 23 relativt hurtigt, og så må vi se, hvor mange point jeg ellers får skrabet sammen ud over der. Så, men som sagt, så gælder det bare om at evolve en masse helt vildt hurtigt her inden for den her halve time. Og den skulle også lige ryge ind i Pokédex. Bum, så tager vi Bellsprouten, han har vi der. Evolve, yes. Vi kører videre her. Sådan der. Det kører jo meget godt. Så. Og er det mig, der tog fejl, eller røg den foregående ikke ind i Pokédexen? Det kan også være, at de hedder Øveblumen. Det kan være et oversigt. Så har vi Paris der. Lad os gå i gang med den. Sådan der. Så lige nu så kører det meget godt. Og det jeg så har tænkt mig, når jeg nu kommer til de mere almindelige Pokémon, altså Rattata og Weedles og Pidgey'erne, når jeg så har udviklet en masse af dem, så vil jeg gøre det til slut, at jeg bare transfer dem, for jeg kan jo ikke bruge så mange Pidgeyer, udviklede Pidgeyer til noget, altså Pidgeot, så lad os lige se en gang her. Hvad kommer vi til? Vi tager Magnemite som den næste. Vi volver den sådan der. Det gælder om at være hurtig og have dem lagt til rette, så man kan se her, så man relativt hurtigt kan finde dem, man gerne vil udvikle, så man ikke skal bruge tid på at ligge og scrolle igennem sine Pokémons. Så det burde være en fordel det her med, at jeg har aktiveret dem som mine favoritter, så jeg hurtigt ved, at det er dem her, jeg skal ind og evolve. Og den røg ned der, det er helt perfekt. Så tager vi Tentacoolen her. Lad os se, evolve den der, sådan der. Så kører den også. Så mangler der ikke så mange, som jeg lige umiddelbart kan se. Vi skulle ind i Poliwaggon, Meowth, Metapod, Horsey. Jeg tror, det er det, vi mangler. Lad os prøve at se. Sådan der. Og ja, til den der. Der var Poliwaggon der. Lad os få evolvet den. Sådan der. Så. Jeg vil ikke bruge så lang tid på at sidde og studere dem her, det de bliver udviklet til lige nu, fordi nu handler det som sagt bare om at få nogle XP, så jeg må kigge på dem senere og se, hvor gode de er, og om det er noget fornuftigt, jeg har fået udviklet her. Så lige nu, der kører vi bare på. Sådan der. Og Horsey har vi der. Vi bruger den der. Yes. Sådan der. Så tror jeg faktisk, vi mangler lige en Metapod og Meowth. Så er der 2 tilbage, inden vi går i gang med Pidgey'erne. Så lad os prøve at se. Sådan der, ja, den falder på plads der. Det er helt perfekt. Bum. Meowth har vi liggende der. Og evolve, sådan der. Og så tager vi Metapodden bagefter. Det jeg gør, når jeg går i gang med min Pidgey, det er bare, at jeg starter fra toppen af. Og så tager jeg dem, der har den højeste CP, og så arbejder jeg mig bare ned igennem. Jeg skal som sagt ikke gemme dem alle sammen, men jeg kan jo lige så godt starte fra toppen jo. Så. Sådan der. Og så mangler vi lige Metapodden, den har vi der. Jeg skal evolve den også. Sådan der. Og det her har givet mig rigeligt XP til, at jeg er blevet level 23. Så når jeg nu har evolvet den her Metapod, så går jeg tilbage til min mand. Og så kan vi jo prøve at se, hvor mange XP vi så er oppe på. Jeg startede på 90.713, så vidt jeg lige husker. Så det var dem. Og så går vi tilbage til her. Og
ganske som forventet. Level 23. Og hvad har vi? 9.000, og vi var på, det vil sige, vi har fået omkring 19.000 indtil videre. Så lad os fortsætte med Pidgeot'erne. Og jeg går ind i mine Pokémons, og den her gang så sorterer jeg dem lige på, vi kan bare tage en number. Så burde de havne her oppe øverst, og de ligger der. Og så er det ellers bare gået i gang. Og det jeg bare gør nu, det er, at jeg udvikler. Jeg tager fra toppen af min Pidgey og bare begynder at udvikle den. Og der er ikke nogen grund til, at jeg lader videoen køre i 24 minutter. Så det stopper jeg lige her om lidt. Men ellers så kan jeg jo lige sige, at normalt når man evolver eksempelvis en Pidgey, så får man 500 XP. Men fordi jeg har aktiveret mit Logic, så får man 1000. Og det kan jeg lige illustrere her ved at vi ser ned til venstre, 1000 XP. Og det er som sagt på grund af Logic'et. Så jeg fortsætter, og så vender jeg tilbage, når tiden er ved at være løbet ud. Og ellers så klør jeg bare på. Så vi ses lige om lidt. Sådan der, og så pauser vi lige videoen. På gensyn om lidt. Hej igen. Velkommen tilbage. Jeg er stadig ved at udvikle, og det er Pidgey, jeg er ved at udvikle. Jeg tror, at mit Logic, som jeg aktiveret på de her 30 minutter, de er ved at udløbe. Men lad os prøve at tage en status på det, når vi lige har fået evolvet den her Pidgey her. Det er ikke fordi, det er vanvittigt ophidsende bare at sidde og evolve Pidgey i en halv time, men det giver en masse XP, så det er derfor, jeg gør det. Og så kan jeg jo så glæde mig over de der 8-10 stykker, jeg evolvede til at starte med, som jeg faktisk blev til nogen, jeg ikke havde forvejen. Lad os tage en status. 1 minut og 47. Vi fortsætter med de sidste par Pidgeyer her. Jeg nåede faktisk også lige i mellemtiden at få udviklet min Weedles, så dem har jeg ikke flere endnu. Men pyt nu være med det. Vi fortsætter med Pidgeyen, dem er der masser tilbage, men jeg synes ikke, der er så meget candy tilbage, men jeg havde som sagt også en ordentlig stak Rata, så jeg kunne kaste dem over, så jeg kommer ikke til at løbe tør for Pokémon, så evolve i hvert fald ikke på det her Logic her, så lad os prøve at se lige om lidt, hvor mange vi kan nå at få med. Vi tager lige en Pidgey mere her. Evolve, yes, bum bum. Og så må vi gøre status lige om få sekunder, tror jeg. Så ideen med, at jeg udviklede dem, de der lidt specielle til at starte med, det var, at en almindelig udvikling giver 500, og når jeg så har aktiveret mit Logic, så giver det 1000. Men det, der er godt ved at udvikle til nogle Pokémon, som man ikke har i forvejen, det er, at man får 500 hver gang. Det er en ny Pokémon, der bliver registreret i Pokédex'er. Og når jeg så samtidig har aktiveret Logic, så giver det 1000. Så en almindelig udvikling giver 1000 med et Logic aktiveret, og når det så er en ny Pokémon, så får jeg 1000 yderligere oveni, så det giver 2000, hvis man kan udvikle nogen, man ikke havde i forvejen, med sådan en Logic aktiveret, så det er selvfølgelig også svært at tage med. Og skal vi lige se, om vi kan tage en enkelt mere. Jeg har ikke lige styr på tiden, men lad os tage den der med. Og så vender vi lige tilbage til tiden og ser, hvad det står på. Om ikke det er ved at være udløbet. Og så må vi gøre status her. Så skal vi lige have dig til at falde til ro. Sådan der. Lad os prøve at se en gang. Jo, ægget er væk. Og hvis vi prøver at klikke på min status hernede, så står der 61.000. Og som jeg sagde, så startede jeg på 90. Så det er blevet til 71.000 XP på den her halve time. Og det må sige at være ganske udmærket. Der er stadig en bedre vej op til de 125.000, jeg kan se, jeg skal bruge for at blive level 24. Men som jeg sagde før, der er stadig en del Pidgeyer tilbage. Desværre så er der ikke så meget candy tilbage. Lad os prøve at se en gang. 52, det rækker ikke til mange. Men så har jeg jo en stribe Pidgeotto her, som jeg kan gå ind og transfer, så får jeg da lidt ekstra candy ud af det. Og så har jeg også en stribe Rattata. Ja, 748, så der er altså basis for også at kunne udvikle en del af dem. Men det her, det er en rigtig god måde at få XP på. Så det var egentlig bare tippet herfra for nu.
Så jeg tror, jeg vil stoppe videoen, og så håber jeg, at vi ses igen i min næste video. Og jeg kan love jer, at det bliver så den, hvor jeg går ind og kæmper i fjendtlige Pokegym. Og man kan jo sige, nu hvor jeg har fået udviklet en masse nye, så har jeg også lidt ekstra at tage med ind i kampen mod de her fjendtlige, mod de fjendtlige Pokémons. Så der er en stribe nye der, man kan kigge lidt nærmere på. Yes, men tak fordi du så med, og på gensyn.